Kan du ikke holde den lidt? God aften. Jeg tror, det ender med, at jeg kan læse for hele Trastevere med den her foran mig. Jeg vil læse den her tekst, Vandtrapper, som er skrevet i 1969 her i Rom. Dengang fandtes der en slags legatlejlighed på Corso del Rinascimento, som var meget dejlig, og der boede jeg i 4 måneder, tror jeg det var dengang. Og der blev den her tekst til på den måde, at jeg gik ud af døren for at købe ind. Jeg kunne ikke rigtig noget italiensk, det kan jeg stadigvæk ikke. Men der lå en boghandel i gaden, og der så jeg i vinduet en lille bog, der handlede om Roms fontæner, og den købte jeg så og brugte som guide. Det var en bog, der var skrevet af en, det var i hvert fald en bog med arkitektoniske nøjagtige tegninger og betegnelser på alt det, der nu hører springvand til. Og de er så kommet med i den her tekst, som jeg nu skal forsøge at læse. Den er lidt lang, det må jeg indrømme. Fontænen på Piazza Nicosia blev bygget i 1572. Jacopo della Porta var den tids modearkitekt. Piazza Nicosia er egentlig ikke en plads. Det er Via di Monte Brianzo, der vider sig ud i nordvestlig retning. Jeg sidder ved et bord med kuverter og glas. De begynder først at servere kl. 1. En rød Jaguar kører ind på pladsen. Den forsvinder gennem Via Le Costa. Solen skinner. Vandet kaster lyset tilbage. Lakken på den røde Jaguar kastede lyset tilbage, da den kørte forbi. Fontænen på Piazza Colonna blev hugget i marmor af Rosso dei Rosso i 1575. Han kom fra Firenze. Piazza Colonna domineres af en søjle 42 meter med snoet relief, der fortæller om Marcus Aurelius sejrstog. Jeg sidder ved et bord med en varm cappuccino, et glas og en kande med vand. En rød jaguar er standset i fodgængerfeltet. Lyset skifter fra alt til avanti. Folk ser irriterede ud. Solen skinner. Lakken på den røde jaguar kaster lyset tilbage. Vandet er ikke til at se for biler. Fontænen på Piazza Campitelli kunne være lavet af Jacopo della Porta i 1589, man er bare ikke sikker. Piazza Campitelli breder sig foran Santa Maria i en Campitelli. Ved siden af ligger der en pæn restaurant. Jeg står i det modsatte hjørne mellem 2 almindelige huse, der tilhører Roms kommune. En rød jaguar suser op over pladsen. Den kommer fra Via Campitelli og forsvinder om hjørnet Via Delfino. Solen skinner, vandet kaster lyset tilbage. Lakken på den røde jaguar kastede lyset tilbage, da den kørte forbi. Fontænen på Via del Progresso blev lavet i Jacopo della Portas anden periode i 1591. Via del Progresso forbinder Via Santa Maria del Pianto med Lungo Tevere dei Sensi. Jeg sidder på trappen til Santa Maria del Pianto. Det er det eneste sted, man kan sidde.
en rød Jaguar står parkeret på skrå ud for Palazzo Sensi. Solen skinner, vandet kaster lyset tilbage. Lakken på den røde Jaguar kaster lyset tilbage. Fontænen på Piazza Farnese kunne være lavet af Girolamo Rainaldi i 1628. Man er bare ikke sikker. Piazza Farnese ligger, hvor den ligger, fordi Palazzo Farnese ligger, hvor det ligger. Der er egentlig to fontæner. Det er ens. Jeg går rundt på pladsen. En rød Jaguar kører søgende rundt langs husene. Solen skinner, vandet og lakken på den røde Jaguar kaster lyset tilbage. 2. Der er tre trin op til fontænen på Piazza Nicosia. Fontænen er oktogonal, og de øverste skåle bæres af fire delfiner. Piazza Nicosia er ikke berømt. Der ligger et posthus. Jeg studerer et spisekort på Modori Ribieni, fyldte tomater. Noget at begynde med, måske er de krydret med basilikum og mynte. Mens den røde Jaguar starter og hurtigt kører væk fra Via del Borasso. Mens solen skinner og vandet falder ned fra de øverste skåle og plasker i bassinet. Der er et rækværk rundt om fontænen på Piazza Colonna. Bassinet har form som en ellipse afbrudt af fire indadvendte kurver. Delfinerne er anbragt i muslingeskaller, to og to. Piazza Colonna er berømt. På Il Tempos facade hænger avisskabet. Der kan man læse om poststrejken. Sioppolo. Min kaffe er kold. Vandglasset drypper. Posen med sukker er våd. Mens den røde Jaguar kører ind på Piazza Gambitelli for tredje gang i træk. Mens solen skinner og vandet falder og hænger som et slør fra skålen i midten af bassinet. Det er vandet, der plasker. Man kan ikke se det for biler. Man kan heller ikke høre det for biler. Der er et lavere rækværk rundt om fontænen på Piazza Campitelli. Den er lavet af tre slags marmor. Den nederste grålige bassin, den øverste rosa skål, imellem den hvide baluster. Piazza Campitelli er hverken berømt eller ikke berømt. Den er velholdt. I hjørnet mellem husene kigger man ned i en skakt med ruiner og katte. Mens den røde Jaguar sandsynligvis forsvinder fra Piazza Nicosia. Mens solen skinner og vandet falder fra den rosa skål til det grå bassin. Og fra det grå gennem maskerne ud i en opsamlingsregne i det kantede plateau. Der er ingen delfiner. Det er vandet, der plasker. Der er to trin op til fontænen på Via del Progresso. Den er lavet af marmor, som man siger er taget fra Neros grav. Der er masker, men ingen delfiner. Via del Progresso er ikke berømt for tiden. For tiden er den ret uanselig. Jeg tænder en cigaret, mens den røde Jaguar kører videre, fordi lyset bliver grønt på Piazza Colonna. Men solen skinner, og vandet falder fra den øverste skål og plasker i bassinet. Der er gitter med låger, der ikke slutter til rundt om fontænen på Piazza Farnese. Den er lavet af egyptisk granit, der først har været brugt i Caracallas termer. Der er ingen delfiner, men masker og løver. Løverne sidder på et ekstra bassin. Det har form som et badekar. Piazza Farnese er berømt, fordi Palazzo Farnese er berømt. Jeg kigger på Palazzo Farneses berømte facade, mens den røde Jaguar kører væk fra Piazza Nicosia gennem Via Le Posa, eller væk fra Piazza Campitelli gennem Via Delfino fra et andet sted i byen. Men solen skinner, og vandet falder fra den øverste skål, og via masker, badekar og løver til det store bassin, der er både kantet og buet. Det er vandet, der plasker.
3. De fire delfiner bevæger sig ikke på fontænen på Piazza Nicosia på grund af strække af posthuset, mens jeg venter på jordbær med sukker og hvidvin, mens en eller anden stiger ud af en rød jaguar på Piazza del Popolo, melder at solen skinner, vandet falder, og vandet og lakken på den røde jaguar kaster lyset tilbage. De fire delfiner bevæger sig ikke på fontænen på Piazza Colonna. På grund af strække kan man læse om strækken på Il Tempos facade, mens jeg venter på at drikke lidt vand af et drykkende vandglas, uden at det drukker. Mens en eller anden stiger ud af en rød jaguar på Piazza del Popolo, Piazza di Spagna, melder at solen skinner, vandet og lakken falder og kaster lyset tilbage. De fire masker bevæger sig ikke på fontænen på Piazza Campitelli. På grund af strækken kan man finde et brev mellem kattene nede i skakten, mens jeg venter på, at en eller anden, der tilhører Roms kommune, skal komme ud fra et af de huse, der tilhører Roms kommune, mens en eller anden stiger ud af en rød jaguar på Piazza del Popolo, Piazza di Spagna og Piazza Barberini, melder, at solen skinner, vandet og lakken og lyset falder og kastes tilbage. De fire masker bevæger sig ikke på fontænen på Via del Progresso. På grund af strække for tiden er der ingen, der hører om Via del Progresso for tiden, mens jeg venter på den næste cigaret. Mens en eller anden stiger ud af en rød jaguar på Piazza del Popolo, Piazza di Spagna, Piazza Barberini, Piazza Venezia, melder, at solen og vandet og lakken og lyset skinner og falder og kastes tilbage. De 2x4 masker og de 2x2 løver bevæger sig ikke på de to fontæner på Piazza Farnese. På grund af strækken kan Palazzo Farnese læses som et brev, mens jeg venter på et brev fra en eller anden. Mens en eller anden stiger ud af en rød jaguar på Piazza del Popolo, Piazza di Spagna, Piazza Barberini, Piazza Venezia, Piazza della Repubblica, melder at solen, vandet og lakken og lyset skinner og falder og plasker og kastes tilbage. 4. De fire delfiner begynder at bevæge sig, mens brevene dufter af hvidvin og sukker, mens jeg tænker på Jacopo della Portas mange fontæner, melder del Popolo, skifter Nicosia den røde jaguar, melder at vandet flyder over. De fire delfiner begynder at bevæge sig, mens brevene driver af vand og skriften flyder ud, mens jeg tænker på Rosso dei Rossos erindring om Firenze, melder de Spanier og skifter Bologna den røde jaguar, melder at solen flyder over. De fire masker begynder at bevæge sig, mens brevene tilhører Roms kommune, hvor skriften flyder ud. Mens jeg tænker på de mange fontæner, og Jacopo della Porta ikke fik lavet, melder Barberini skifter Campitelli i den røde jaguar, melder at lyset flyder over og smelter. De fire masker begynder at bevæge sig, mens brevene fortæller om en skrift, der flyder ud. Mens jeg tænker på Jacopo della Portas vurdering af Rossos fontæne, melder Venezia skifter del Progresso den røde jaguar, melder at lakken flyder over og smelter. Både masker og løver begynder at bevæge sig, mens Palazzo Farnese læses som et brev, der flyder ud. Mens jeg tænker på Reinaldis vurderinger af Jacopo della Porta og Rosso, melder Repubblica skifter Farnese den røde jaguar, melder, smelter. 5. Mens delfinerne danser på hele Nicosia, mens brevene åbnes og drikkes som hvidvin, melder Jacopo della Porta i den røde jaguar. Melder del Popolo, smelter Nicosia, skifter. Mens delfinerne springer med vandfloden ud over hele Colonna, mens brevene
flydende skrift drikkes og virker som hvidvin. Mellere Rosso de Rosso i den røde jaguar, og skifter jeg på Popo della Porta i den røde jaguar. Mellere de Spanier smelter på hjørne af skifter. Mens maskerne mumlende flyder på vandene ud over hele Campitelli, mens brevenes flydende skrift drikkes og virker som hvidvin. Mellere de la Porta skifter de Rosso, Mellere de la Porta 17 år efter i den samme jaguar. Mellere Barberini smelter Campitelli skifter. Mens maskerne synger på de virvelende vandmasser og ned ad Del Borasso, mens skriften går i blodet. Mellere de la Porta skifter de Rosso, Mellere de la Porta skifter de la Porta 19 år efter i den samme jaguar. Mellere Venezia smelter Del Borasso skifter. Mens masker og løver danser og synger og springer i et vandfald på hele Farnese, mens blodet gør det samme. Mellere de la Porta de Rosso skifter de la Porta Mellere Girolami Reinaldi i den samme jaguar. Mellere Repubblica smelter Farnese skifter. 6. Mens delfinerne danser på stedet og hele Nicosia forsvinder, melder at brevene fortæller om Del Populos fontæne. Melder de la Porta smelter Nicosia, Del Populo skifter. Mens delfinerne springer fra fontæne til fontæne og hele kolonna forsvinder, melder at brevene fortæller om de Spaniens fontæne. Mellere de Rosso smelter de la Porta, smelter kolonner de Spanier skifter. Mens maskerne mumler om delfinernes frihed og hele Campitelli forsvinder, mellere at brevene fortæller om Barberinis fontæne, mellere de Rosso smelter jaguar de la Porta, smelter Campitelli Barberini skifter. Mens maskerne synger om maskernes frihed og hele Del Progresso forsvinder. Eller at brevene fortæller om Venetias fontæne. Eller de la Porta smelter det også. De la Porta jaguar smelter Del Progresso og Venetia skifter. Mens masker og løver forenes med delfiner og hele Farnese forsvinder. Eller at brevene fortæller om Republikas fontæne. Mellere de la Porta jaguar smelter de Rosso de la Porta Reinaldi smelter Farnese Republica skifter. 7. Mellere at delfinerne sidder ved et bord og drikker vand. De la Porta Nicosia del Popolo. Mellere at delfinerne kører i en rød jaguar de Rosso Colonna i Spanien. Mellere at maskerne dufter af sukker og hvidvin, jaguar, Campitelli, Barberini. Mellere at maskerne kører i en rød jaguar, de Borasso, Venezia. Mellere at løverne læser den røde jaguar som et brev fra Rinaldi Farnese og Republica. 8. Delfiner, masker og løver af marmor. Dufte sukker og hvidvin af marmor, røde jaguarer af marmor, breve af marmor, vand af marmor.